Ja, det er Kamgren her, og jeg har inviteret den mandige elv med, fordi det her er vores 2019 Halloween special. Yeah! Oh yeah. Alien prøver at man kan få revanche fra sidst, hvor der var bred enighed om, at min ananas og græskar var de bedste skåret, ikke også? Det var der overhovedet ikke nogen, der synes, Kamgren. Det var det altså ikke. Det var mig, der vandt den. Det synes alle, ikke også? Og for at få revanche, så må man jo vente til vores liveshow, der kommer til i 2020. Aliens revanche. Der er link nedenunder, hvis du vil se det. Det bliver mega, mega smæk. Men i dag, i stedet for at skære nye græskar, ikke også, fordi det kunne han jo finde ud af, så spiller vi nogle hyggelige computerspil. Og det første spil, vi spiller, hedder The Joy of Creation, og er sådan et Five Nights at Freddy's spil, som ser sygt hyggeligt ud. Og så kommer der et eller andet uhyggeligt spil over på Aliens kanal også. Jeg har taget den her med. Hvad er det? Det er en edderkop. Det er mega fed. Really haven't changed one bit, have you? Five Nights at Freddy's. Wow. Er du god til uhyggelige spil? Jeg er helt vildt god. Altså, jeg er dårlig til spillet, men jeg er god til uhyggelige ting. Åh, nej. Finally, after so long. Thanks, men du har spillet meget Five Nights at Freddy's, ikke også? Jeg har spillet det en lille smule, og jeg er helt vildt dårlig til det. Så du ved alt om det. Har du nogensinde gennemført et Five Nights at Freddy's spil? Kun i Roblox. Det er lidt noget af det. Jeg tæller overhovedet ikke. Det tæller så meget. Okay. Vi er inde i huset nu. Ja. It's been too long. Years. Decades at least. Du havde det næsten med at sige. Since I've been inside this house. Hvad er det for et hus? Jeg ved det ikke. I lived here when I was just a kid. Han boede der, da han var barn. Med sin familie. Det lyder rigtig fint. My siblings. My My dad. Hvis vi snakker, så er det fordi vi er nervøse. Received a call from Tobias telling me that they were ja, den der type med biografen, når man sidder og ser gyser, jeg sidder og griner af de dårlige effekter. Det er jeg ikke. Jeg er ham, der bliver bange og går. It's funny. Okay. Jeg må gerne komme nogle gode jumpscares, ikke også, Kamgren? Jeg glæder mig helt vildt meget til jumpscares. Jeg har min krammeedderkop her, den kan holde mig sådan rigtig tryg og sikker. Jeg har den her på, ikke også? Det er jo Halloween, så vi skal være klædt ud. Jeg er klædt ud med den her. Hvad sker der, Kamgren? Du misser alt det gode. Så du den der, der var før? Var der? Hvad gik lidt af? Der var sådan en bæver. I can tell you how it started. My family. Wow. Den er fin. Wow. Jeg kunne ikke få den til at sidde. Wow. Just ended. Han er meget intens, ham der snakker. Han er meget intens. This, the joy of creation. Story mode. Story mode. Betyder det, at vi skal gennemføre ting, før der sker noget? Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, det betyder, men den blinker meget. Den blinker meget. Jeg er klar. Okay, The Joy of Creation, Storm of Choose your memory. Jeg kan vælge den her. Vælg altså. Bedroom Forgotten. Okay. Okay, hvad er det værste, der kan ske? Hallo? Hallo? Okay, jeg mener, Mrs. Hello? What? Hello? Det var overhovedet ikke Five Nights at Freddy's der. Hvad laver du i vores hus, Jan? Hvad bor der forhåbentlig? Okay, nu skal du kæmpe eller hvad? Jeg ved ikke, hvad der sker. Press X to skip. Du hedder åbenbart Michael. Okay, Michael, det er fint. Ro på, Michael. Det her, det er overhovedet Five Nights at Freddy's. Du sagde, det var Five Nights at Freddy's. Det var dig, der sagde det. Du har sagt, det var Five Nights at Freddy's. Du sagde, du var ekspert. Indtil videre er der ret meget bla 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 bla, og ikke så meget Freddy, vil jeg sige. Jeg er ikke blevet skræmt endnu. Hvad er det for lys? Jeg er skuffet. Jeg skipper. Fint, fint. Ah, det kan sagtens sejne. Efter det. Stranger to our guest room. Wow! Han snakker med. My parents to let him rest in our house for oh yeah. Vi lukker en fremmed mand ind. Åh, nej, hvad er det her? X to continue. Okay. Spacebar to stand up or sit down. Left click to interact with objects. Look up while sitting and hold left click. Er du en baby? Hello? Jeg er en baby. Hello, Nick. Hallo? Okay, de... Oh my god. Hey, hvor varmt var det derinde, så du det? Okay, 72 Fahrenheit. Det ved jeg ikke, hvad. Åh, vi kigger hele vejen rundt. Okay, er der noget, der går tyde på, at Freddy han er der? Der er ingen idé. Seriøst, mand, når du gør det, jeg tager lige her edderkop med her. Interact with objects. Okay, vi kan rulle for der. Vi kan slukke et eller andet der. What? Dit det var så kraftigt, at det gav sådan en rysten igennem hadderkop herovre. Jesus Christ. Jeg kan overhovedet ikke gøre noget ved den der. Eller hvad kan jeg? Okay. Okay, der er... Altså, okay. Jeg har på fornemmelsen,
at jo flere gange du trækker for og fra, så står der noget bagved. Okay, så lad... Tror det er Michael, der står derom. Hallo Michael! Hvad skal vi her? Jeg er bange, El. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan ikke gøre noget ved den der. Det er 72 grader. Det kan godt være, det her er det eneste, jeg kan. Okay, så du skal trykke X for at komme videre. Var det ikke sådan? Jeg trykker X. What? What? No. Hørte du det? Ja. Så du det? Jeg kan løbe dig, før jeg så det. Han står der stadig. Og hvad sker der, Freddy, mand? Okay, den unge der er traumatiseret for livet, det er 100 p. Og er han væk nu? Hvad er det, der lyser derovre? Hvad er det der? Er det forældrene, der har overvågning? Det er ingenting. Det er ikke noget. Ain't nothing, man. Yep. Seriøst, nu kommer han ikke. Det er Freddy! Det kan da godt se! Det er Freddy! Prøv lige at gå op og sige hej til ham. Freddy? Jeg kan ikke gøre noget her. Ja, det må da kunne gøre et eller andet. Du er et barn, kan du ikke ørle? Jeg kan ikke gøre noget! Mor? Fylde blæen op eller sådan noget? Mor? Okay. Pænt ubehageligt. Jeg ved ikke, hvad det er. Den har flyttet sig, den der. Der er en dør, der åbner sig. Det er ikke Freddy. Er det? Jeg ved ikke, hvad det er! Seriøst! Hvis det der det er far, der spiller rollespil, så er der, gør han alt for at traumatisere sit barn, altså. Nu er han ude igen! Nej, jeg vil ikke! Seriøst, hold lige op med det der, Freddy! Glædelig... Glædelig Halloween, alle sammen! Ja, det er dejligt med Halloween. Jeg synes godt nok, Freddy han er nærgående her, vil jeg sige. Holy moly, mand! Han er væk nu. Alt er sikkert. Alt er fint. Hvor lang tid skal jeg gøre det her? Jeg ved det ikke. Jeg er lidt tvivl om, det er forældrene, der går til rollespil. Vent, der var et ur herovre. Der står 1. Ja. Og jeg tager en kaffekop. Der står... Det er noget med, du skal overleve, ikke? Okay, nu står jeg nede med at lure på dig igen, ham der. Kan jeg love dig for, mand? Kommer han ind til mig? Det der med, at der ikke er monster i skabene, det er bare en skrøn, ikke? Det passer ikke. Wow. Gå away. Der var også en lille en, var der ikke? Okay, han lurer eddermame på os. Der var en lille en også. Wow. Det var bare den der over. Okay, jeg troede, det var øjnene, mand. Det er ingenting. Bare rulle. Slap af. Hvis der er noget at søge på, så er det der. Ja. Klokken er 2 nu. Sådan. 2. Det er mere god. Jeg er mere glad for, at far lod ham der og sove. Hej nat. Nej. Nej. Du skal ikke herind. Stop. Du skal ikke herind. Nej. Nej. Vi sagde... Sådan, det var det. Det var det vigtigt. Baby får ikke sovet noget som helst i nat. Kan du hoppe ud af den der egentlig? Du kan ikke se det her med. Hvad sker der nu? Han lyser en anden farve, gør den ikke? Lyser den gul? Gør den ikke? Der sker et eller andet der. Jeg tror muligvis, Freddy han har gjort noget. What? Træk for det her, træk for det. Jeg ved det ikke, mand. Bonnie will attack with your up. Shut the lights and sit down behind your crib until she... Wow, Bonnie. Bonnie, why? Okay, det var nemt nok. Jeg hader Bonnie. Har Michael taget monsterne med? Er det ham, der har taget dem med? Vi hader Michael. Okay. Den her gang klarer vi den. Jeg er sikker på, at du kan sagtens gøre det. Intet problem. Whee! Okay, det eneste, jeg kan det, her. Når Bonnie kommer, det henter det over, ikke? Jo. Så skal jeg ikke være oppe. Så skal du ned og ligge. Så skal jeg ned og ligge. Freddy ved jeg ikke helt, hvad jeg gør. Men der kom et eller andet herovre, så du det? Ja, det var som om, der kom nogle form for hænder igennem eller sådan noget. Ja, det var skønt. Det er jeg glad for. Jeg elsker Halloween. Det er bedst, jeg ved. Ja. Men nu får vi en god natsøvn. Får vi en god natsøvn, og så ser vi det hele i et klart lys i morgen. Du er traumatiseret. Altså, hvis det der ikke udløser en eller anden form for traume, som gør, at du tisser og tænker hver dag resten af dit liv, så ved jeg ikke, hvad det gør. Han har åbnet et vindue! Han har åbnet et vindue, El! What? Hvordan lukker jeg det der vindue igen? Jeg ved det ikke. Okay, han åbnede vinduet, og så stod han lige bagved. What a crap! Og hvis han ser dig... Nej. Han må ikke se dig gennem vinduet, fordi så står han ved din krybe og spiser dig. Nu lytter vi til jer. Yes.
Hello. Hej, Michael. What? Du har haft en lampe hele tiden. Hvorfor sagde du ikke noget? Okay. Kan du ramme den derfra? Nej. Oh my god, man. Vi dør så meget simpelthen. Hvordan klarede jeg kyllingen? Bare lad være med at kigge på den. Jeg ved ikke, hvad han sagde. Åh, nej. Jeg sad bare over, om jeg kunne invitere dem der til vores show næste år. Så er jeg da sikker på at få revanche. Åh, jeg kan slukke øjnene. Wow. Det bliver mega creepy, det der. Det bliver så sindssygt, det der, kom gik. Der er 4 monstre, jeg skal holde øje med. Ja, og du er bare et lille barn. Er vi i gang nu? Det tror jeg. Ja, det er fedt. Nå, men du skal bare lade være med at dø, jo. Ja, det er jo sådan set meget nemt. Det er jo så det første, du skal gøre. Lade være med at dø. Så der er ham her. Han er nemt nok. Der skal du bare lukke. Ham der, så skal jeg slukke lyset. Ja. Og der var en, hvor du skulle lukke øjnene, og en, hvor du ikke måtte lukke øjnene. Ja. Men jeg er ikke sikker på, hvem der er hvem. Okay. Det ved jeg med mig heller ikke, mand. Jeg troede, det var dig. Du havde spillet det helt vildt meget. Du måtte vide sådan noget. Jeg ved ikke noget som helst. Oh my god, mand. Man skal virkelig koncentrere sig. Det skal man da. Hjælper overhovedet ikke med det lys der. Nej. Jeg kan ikke se en hånd for mig. Okay, men Freddy plejer at være den første, ikke? Jo. Freddy, er du der? Freddy. Freddy boy. Freddy boy. Det sker ikke så meget lige nu, hva'? Ah. Nu stopper regnen, så sker der et eller andet. Alt er fint nu. Han er der nu. Der er en der nu. Det var, der var en, der også ville banke på døren for at fortælle, at han var der, ikke? Jo. Du må først tage den der fra, når du har hørt, at han går. Okay, jeg lytter. Okay, jeg tror bare, vi lader den være der. Der var en lyd. Han er gået nu. Han er gået nu. Fedt. Se, Freddy! Okay, hvad så? Så venter på, at der sker andre ting, ikke? Jamen, jeg kan ikke huske, hvad de andre skulle nu. Nej, men der var nogen, der ville åbne en dør, ikke? Jo, hvad skulle jeg så? Så skulle du sætte dig ned og være med at græde, ikke? Ja, det. Det kan jeg ikke. Og du skulle sikkert også slukke lyset. Den her skulle slukke lyset for, ikke? Den her skulle ikke slukke lyset for, var sådan. Hallo? Hvem er det? Hallo? Hvem er det, der kommer der? Hvem er derude? Det er faktisk Halloween, I vil godt lige svare. Oh my god. Oh my god. Den værste omgang slik eller blade, jeg nogensinde har set det der. Jeg elsker, at han... Okay. Var det her sgu? Det kan godt være. Det lyder meget rigtigt. Han står i hvert fald og lurer lidt. Okay, han lukket. Det var... Yes, du gjorde det, Kim King. er Freddy der i vinduet? Og rydder du fra igen? Jamen, jeg skal holde den inde. Jeg kan ikke... Der er en anden dør, der åbnet der. Stå helt stille. Eller der er en anden. Der er en dør, der lige åbnet. Jamen, de kan ikke se dig. Hun er bare bange. Jeg er bare bange. Ja, okay. Sluk den. Jeg kan ikke slukke. Nej. Jeg kan ikke gøre noget. Så lægger du dig bare ned. Okay, ja, det er fint. Alt er fint. Alt er fint. Okay. Alt er fint. Der er ikke noget at bange for, mand. Så den der kylling der, ikke? Den kan godt lide lys. Så den kommer over og siger hej, hvis der er for meget lys, eller hvad? Jeg ved det ikke. Er lyset så overhovedet en fordel på nogen som helst måde? Det tror jeg det ikke, mand. Men der var en, der havde et lys, var det ikke sådan? Jo. Ja, jeg ved det ikke. Der var også en eller anden, der kom op ned fra bunden af. Men var det ikke kyllingen? Kylling står lige her, mand. Kylling, den tager haps. Og så skræmte den også, ikke? Kylling står lige her lige nu. Ja, okay. Det kan jeg godt lukke. Vil du holde edderkoppen? Nej, jeg fik ikke edderkoppen. Nå, okay. Så fik bare skære græskar eller sådan noget. Gå væk! Sådan. Det er den. Læg dig ned. Hvad er det der? Jeg sover nu. Jeg sover nu. De kan ikke se dig, når du lukker øjnene. Sådan har det altid været. Han åbnede vinduet der, så du det? Jeg kunne høre noget. Har vi lyst til at åbne øjnene? Det er lidt det. Seriøst? Okay. Det er dårlig stil, det der, Freddy. Nu har vi det sidste forsøg nu. Sidste chance. Sidste chance. Tænder lyset. Freddy, der er ikke nogen, der gider dig. Nej. Der er ikke nogen, der gider den der. Den der kommer op nedefra, den stinker. Hvad gør jeg, når de kommer sådan flere gange? Ja... Det er socialt fejl! Det er ikke... Kan du sidde ned og trække for samme tid? Nej...
Nej. Okay. Det skal hvad, hvis du, hvad hvis du holder den, holder den inde der? Prøv at holde den inde, og så sæt dig ned. Kan du det? Nej, lige snart jeg går væk. Se nu der! Jeg gjorde ikke noget. Jeg spurgte bare til, hvordan det virkede. Du gjorde sygt meget noget. Nu står du stille, Kamkin. Ham der, han skal eddermame med igen. Der gik han. Han gik der. Han gik der. Super. Okay. Sådan. Alt er fint. Alt er fint. Alt er fint. Vi skal bare overleve til klokken. Det var lidt overraskende. Det bedste forsøg, det var det første, hvor du ikke vidste, hvad du lavede. Ja, det er ikke en løgn. Der gik det super godt. Jamen, når man begynder at tænke for meget over det, så går det galt åbenbart. Men der er selvfølgelig, der er forskellige ting, man skal gøre til de forskellige monstre. Jeg har glemt, hvad de forskellige var. Ja. Ved den der skal slukke lyset, ikke? Ja, det kan godt være, det var sådan. Ja, tror jeg. Jeg er ikke 100, lad mig sige det sådan. Jeg ved det ikke, mand. Jeg er ikke sådan super velbevandret i Freddy. Jeg tror da ikke, man kan bruge sådan. Ja? Hallo? Det var den der, der ikke kunne lide lys, ikke? Jeg ved det ikke. Kom indenfor, hvis der er nogen derude. Ved. Nu stopper du der med Freddy. Og kan du høre den lyd? Ja, det kan jeg godt. Tror du, det er hjemmeis? Okay. Hvad var musik spilledåse? Stop. Han er gået nu. Ha, skønt. Fint, og vi blev ikke overfaldet af en eller anden radioaktiv kylling. Det er super. I mellemtiden. Ja. Læg på det. Kan jeg ikke gøre noget den der? Du kan ikke pille ved den der. Jeg vil pille ved den der. Det kan du ikke. Du skal overleve. Det er det eneste, jeg vil, mand. Ja. Okay, slukker lyset, ikke? Ned med dig. Sådan. Han elsker, når man sætter sig ned. Jeg kan ikke huske, om det var ham. Åh, jo, det var ham. Okay, lys. Jeg skulle blive nede, ikke? Jo, altså, var det den, du ikke måtte lukke øjnene med? Det tror jeg. Hun skræmmer bare. Hun skræmmer bare. Ja, okay. Okay. Hun elsker at skræmme. Ikke noget problem. Fair nok. Jeg er ikke bange. Jeg kan godt mærke, at du ikke er bange. Jeg er overhovedet ikke bange. Se bare der. Så er det sådan. Hvad er klokken overhovedet derinde? Hørte du det? Godt høre, der skete et eller andet. Der er Freddy, ikke? Det kan jeg dig for, der. Så hopper han bare lige op. Prøv at kigge på dig igen. Nej. Nu stopper det. Så er han væk, ikke? Ja. Jeg vil ikke der. Du er klar nu. Du har den nu. Jeg har ingenting nu. Du har den nu. Jeg kan mærke det. Jeg har 0 nu. Jeg kan mærke, du har den. Jeg er 2:00. Du bare stadig i morgen. Jeg bliver lyst lige om det. Det er nu, hvor Laura plejer at vågne. Ja, lige præcis. Jeg ved, hvorfor hun vågner nu. Sådan her har alle børn det, når de... Hørte du det? Det er den der, der... Men nu, hvis jeg ikke kigger på den? Jeg kan ikke. Jeg måtte bare ikke lukke øjnene. Ja, okay. Eller også var det den, hvor man skulle lukke øjnene. Den kan godt lide at komme og sige hej i hvert fald. Jeg hørte et eller andet åbne sig. Ja. Okay, så nu. Luk øjnene. Jeg kan ikke lukke øjnene. Bare ligge helt stille. Jeg må ikke kigge på ham. Det var sådan, det var. Ja, du må ikke kigge på ham. Så bare luk øjnene. Jeg kan ikke lukke øjnene. Okay, du er for skræmt, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke gøre noget. Og du står også op. Vinduet er åbnet der, så lad være med at kigge bagud. Lad være med at kigge bagud. Det er kæmpe fejl. Kan du lukke øjnene, mens du står? Altså, Freddy. Det er vores værste ven, ham Freddy der. Okay. Okay, så det var vi ikke så gode til, vel? Alien hjalp jo ikke lige fra... Jeg sagde, du ikke skulle dø i det der mest opmuntrende. Tag med, hvorfor gjorde vi det? Hvorfor kunne vi ikke bare have skåret græsker? Hvad? Og skåret ananas eller sådan noget. Anyways, det her det var første del af vores Halloween special, for der kommer faktisk en del nummer 2, og den er over på Aliens kanal. Vi ved ikke helt, hvad for en, der kommer først nu. Men hvis du har set den her og ikke har set Aliens, så hop over og se Aliens. Og, hvad skal vi med sige? Husk at like videoen. Ja, og tjek vores live show ud, mand. Aliens Revanche har premiere 3. april 2020, og billetterne er til salg allerede nu. Og det bliver mindst lige så sjovt som det her. Forhåbentlig sjovere, fordi lige så meget det, jeg vinder. Jeg får mega meget revanche. Jeg vinder faktisk. Vinder. Igen. Vi ses!